tidspunkt, da nummeret forlader mine fingre hænder. Og det synes jeg jo ikke. Det er betryggende. Men jeg tager så snuren op her i min hånd. Sådan, i 2 ender her. Så tager jeg midten herop sådan. Og så får jeg lige Inge til at klippe det over på midten. Nej, det er fordi, jeg skal drille. Nej, om det sagde i brevene, skriver du det. Så nu var det bare så morsomt, så nu skulle Lise hedde Inge. Du skal bare klippe over der. Her. Sådan. Jeg håber, det var på midten. Nej, det var det ikke. Pust lige på min hånd. Okay. Så blev det midten. Det var godt. Så binder vi det sammen igen. Så nu er vi så midten. Så vikler vi det op på hånden, så bytter vi at få Hvordan er det, de opfører dem? Det er det enden her. Gerne tage lige Men jeg skal lige låne Michael. Nej, Jan. Du skal op og levitere, Michael. Nej, du skal ikke op Den oversager mand. Jeg har udvalgt mit offer, og jeg siger ikke, hvem jeg skal bruge om lidt. Og hun har slet ikke luret det nu, hvor jeg kigger på hende. Nå, Henrik, kom her. Jeg skal lige låne dig 2 minutter her. Jeg har lavet en forudsigelse. Jeg tager mig lige lidt mad, det håber jeg okay. Nå, så kan jeg nok gå op. Jeg kender den. Ja, jeg kender den. Se, jeg har lavet en forudsigelse her. For forudsigelse 31. maj. Vikingbus AS. Og den lægger vi her. Nu har jeg så 3 mønter. Jeg har en 20'er, en 2 kroner og en 50 øre. Tag en af dem. Så lægger jeg 20'eren væk, fordi vi er kun 2. Så nu har jeg 2 kroner, og Michael har 50 øre. Du må bytte frem og tilbage lige så længe du vil. Er du sikker på, at vi er der, hvor vi skal være nu? Yes. Godt. Vil du så ikke være sød og læse, hvad der står på sedlen? Kære Michael, tillykke med fødselsdagen. Jeg giver dig en 20'er en anden gang. Der står sgu, jeg har 50 øre, 20'eren er på bordet. Og du har 2 kroner. Og du har 2 kroner. Det er sgu rigtigt. Det passer. Det var dejligt. Se, nu synes jeg så også, jeg har ikke dessert nok til alle, tror jeg. Men jeg har en lille gryde her. Og den kalder jeg toms. Fordi den laver jeg slik i. Men for at pakke slik ind, så skal vi jo også have noget slikpapir. Så jeg har sådan en kasse slikpapir med, der er lidt blåt papir. Det er nærmest lufthavnspapir. Så det putter vi ned i gryden. Så tager vi lidt hvidt papir og putter ned i gryden. Og så tager vi lidt gult papir og putter ned i gryden. Det er lidt falme. Så det kan være, at det bliver falmet slik. Det kan være noget af det er godt indpakket så. Sådan. Så har jeg noget hemmeligt karamel og slikpapir i lommen. Eller pulver, som jeg kommer ned i. Og så sætter vi i til det er godt karamel og slik. Det skal jo koge. Det var da fantastisk. Det var næsten lidt positivt, hva'? Så skulle han gå tilbage i dåsen. Ja. Hvad må vi æde den? Skal du anvende den til næste forestilling? Jeg er udløbsdato her. 1800. Det var sådan småskylleriet. Så herover der har jeg sådan en lille spændende bænk. Og Pia har meldt sig helt frivilligt til at komme hjælpe mig. Det er fordi hun er kvinde og i den rigtige størrelse og den rigtige vægtklasse og sådan noget, så er jeg bange for, at det presser sammen. Så træder jeg op her. På skammen. Og så sætter der så lige lidt til på hovedet. Det er meget trygt. Altså det I skal lægge mærke til, det her nummer er næsten ikke farligt. Og mig sker der absolut ingenting. Ja, hvad sker der? Ja, du kan arbejde i morgen, og du skal hjem og være skål. Du holder hovedet straks. Vi pakker dig lidt ind, for det er lidt småkoldt her. Sådan. Så nu befinder du dig på 2 klapstole. Ja, jamen, det er der også.
Men se, inde på de der klapstole, der har jeg jo sådan et bræt, som du ligger på, men det synes jeg ikke, du skal ligge på. Så det tager vi væk. Så nu ligger du bare på 2 stole. Men det er jo heller ikke sjovt. Jeg fjerner sgu også lige den ene stol. For at være helt sikre, så kan I se, at der er ikke noget, der støtter. Altså, jeg tror, du skulle lave Der noget. er ingenting her, der er ingenting der. Så vi har set mig, sker der absolut ikke noget. Så I skal ikke sige, at du ikke skal svæve. Så nu skynder vi os ad. Højere, Pia, højere. Ja, ja. Normalt ville jeg også have taget den oversædet dame med. Men hun er skilt. Så vi lægger bare pladen under igen og pakker derud. Og den er ikke her. Den er ikke i orden, Nå, men bare de ikke falder ned, så går det. Nu går det galt. Der er noget galt, det virker. Nu må jeg gerne flytte mig. Nu må du gerne. Det var sådan en lille smagsprøve på lidt magi. Og lykken er jo så, at Mogens har optaget det, så piger kan også se, hvad der skete på Facebook. YouTube. Ja, det er godt. Tak fordi I kiggede. Hvorfor udnytter du ikke det trylleri der, så vi får flere penge? Det gør jeg også. Det er ikke nok, du. Men jeg skal jo tænke på de der stakkels vognmænd og sådan nogle fattige nogen, ikke? De har næsten ingen penge.